Okay, hvad er det lige, vi sidder og kigger på nu, Hans? Det er nok... Hvad er det, vi kigger på? Hvad fanden er det der derovre, hva'? Prøv at høre, prøv musikken. Hvad er det for noget fint lort? Ja. Det vi siger, ikke? Det er lort. Hallo, kunstneren, ikke? Hvad han er gang i? Prøv at det der, det er ikke engang kunst, man. Det er lort, man. Han kunne lige så godt skyde og tage billeder af det. Ja, og lad mig lige opsummere, hvad det er, vi sidder og kigger på. Vi sidder og kigger på et eller andet fucking... Det er et ansigt og lidt sand rundt om, og så et fucking træ på toppen. Det er det grimmeste, jeg nogensinde har set. Det er pissegrimt. Prøv at høre. Overvej lige, hvor meget kunstneren må kede sig. For at se, kunstneren skal have den sygeste røvfuld, så han ender på landets hjem. Prøv at se det, mand. Det ligner lort, mand. Prøv at kigge på det. Og så er der et eller andet, bøssemusik, og så er der lidt lys. Og så er der et eller andet company, deres bil holder derovre, mand. Jeg har lyst til at pisse op af den, mand. Bæk, mand. Og det er Bæk, det er leverandør af professionelt lys og lyd, hvor du er sut min pik. Det er det grimmeste, og hvis I nogensinde kommer til Gilleleje, lad være med at kigge på det der grimmeste, du nogensinde har set. Det er fucking nederen. Så mange folk, der står mindst 50 mennesker og bare står, hvor er det flot, tager billeder af det, aber, mand. Skal I se noget pænt? Det er ikke lækkert, ikke? Jeg skal ikke se, at der er på. Og på hvad? Og på røven på dagen. Okay, det gør det. Hvad til Daniel? Hvad til? Fingeren op i dem. Nå, vi smutter herfra, der kommer ved at se dig.